Det er simpelthen en visualisering af Harald Blåtand. Han regerede fra ca. 960 og frem. Og hvis man går tættere på her, kan man se nogle af de fund, der er fundet rundt omkring i Danmark. For eksempel en Thorshammer med kors. Harald Blåtand var med til at gøre danskerne kristne. Og en broche. Og en slags kors, der skal forestille Kristus måske. Her bag til, der ser man en aftegning af nogle af de runer, der er på en runesten, Jellingstenen, som står i Jylland. Her er nogle af de nordiske guder, Thor og Tyr og Freja og Frej, alle sammen fra den nordiske mytologi.